Du lytter til en podcast fra Baptistkirken i Danmark. Vi har valgt at indtale artikler fra hjemmesiden baptist.dk og håber du får udbytte af at lytte med. Velkommen skal du i hvert fald være. Her er det Kirsten Nielsen, der fortæller om vandringen på Caminoen under overskriften Skal jeg lyse for dig? Kirsten er uddannet som lærer og uddannelsesvejleder og har været ansat på Tølløse Privat og Efterskole i 34 år. Hun er desuden formand for menighedsrådet i Tølløse Baptistmenighed. Kirsten fortæller, Jeg valgte at gå en god bid af Camino Francais for at lægge arbejdslivet fremme, og jeg begyndte vandringen i Burgos, 483 km fra målet Santiago de Compostela. Det var mit eget projekt, og først sent i planlægningen fik min mand mulighed for at tage en uges ferie og dermed begynde sammen med mig. Det var godt at være to i starten, så vi sammen kunne finde ud af, hvordan det hele fungerede. Men da jeg blev alene, kom jeg lettere i snak med andre, og nogle af de samtaler var hele turen værd. Man siger, at Caminoen ikke giver hvad man forventer, men i stedet det man har brug for. Det kom til at passe flere gange. Blandt andet den dag, hvor jeg skulle overnatte i en by, hvor det kun var muligt at få en overkøj i en seng midt på gulvet. Det havde jeg hidtil undgået. Jeg stod vel og så lidt beklemt ud, da det hele pludselig løste sig, og jeg blev tilbudt et dejligt og billigt værelse med eget bad. En udsøgt luksus på sådan en tur. I det hele taget var imødekommenheden og hjælpsomheden enestående. Folk trådte til side for hinanden, gav en hånd og inkluderede hinanden. Jeg oplevede det på en særlig måde en tidlig morgen, hvor jeg var stået op, inden det blev lyst. Jeg havde overnattet i en by, der lå højt hævet over en flod, og for at komme videre skulle man ned af en lang stejl stentrappe. Denne morgen blev jeg mødt af en mur af tæt toge. Jeg står øverst på trappen og fumler lidt med at få min pandelampe. Hent til mig træder en amerikansk kvinde med ordene, Skal jeg lyse for dig? Nede ved floden slutter en kolumbiansk kvinde sig til os. Vi tre følges ad op og op og op igennem togen og mørket. En meget vanskelig tur jeg ikke gerne havde taget alene. På kaminoen føler man sig tryg og kan tillade sig at være det. Man hører ikke om overfald, tyverier og lignende. De to kvinder fortalte på vejen op, at det i deres hjemlande ville være helt utænkeligt at gå sådan en tur alene. De vil som kvinder vil være alt for udsatte for overfald. Jeg ville godt ture det i mit land. Caminoen indbyder i al sin enkelhed til at sætte det ene ben foran det andet, mens man holder en pause fra hverdagen og giver sig tid til at tænke. I den proces lærte jeg noget lige så enkelt, nemlig at det er dejligt at kunne selv, og at ingen skal bære mine byrder, hvis jeg godt selv kan. 8 kilo på ryggen er ikke meget, men det er berigende at finde ud af, hvor lidt man kan nøjes med og stadigvæk have det fint. Jeg oplevede også, hvor meningsfyldt det er at tale med mennesker fra hele verden og se alt det, vi kan være fælles om. På trods af, at jeg var ældre end de fleste på ruten, var min byrde let at bære i forhold til de mange, der går kaminoen, fordi livet har ramt dem ubarmhjertigt at stoppe med arbejdslivet er bare en overgang til en ny virkelighed. Ordene skal jeg lyse for dig fik en særlig betydning for mig både den pågældende morgen og videre hen. Når jeg tidligt om morgenen gik i mørket med min pandelampe tændt, hørte jeg, hvordan dagen begyndte, og jeg oplevede de smukkeste solopgange hver dag lidt smukkere end dagen før. Lidt senere på dagen gik jeg og hørte gode romaner, og inden jeg skulle sove, hørte jeg tit Anne Andreasens smukke salmer. Især salmen må Herren lyse for din fod, blev min. Den er som skabt til vandring og meditation. Ordene er ren velsignelse, men nyd også gerne hans melodi og Janne Vinds dejlige stemme. Må Herren lyse for din fod, så du kan finde frem, og må vinden være varm og god, må vejen være nem, og må Herren give kraft på ny, når du er uden mod, må dit mørke blive morgengry med lys i overflod.